Hej, så er jeg tilbage med episode 11, må det blive til nu. Og ja, vi skal have to kampe som altid, så ser vi ikke. Håber, vi får gang i målscoren igen. Det var lidt træls i sidste episode. Lidt træls at optage den egentlig. Jeg er næsten lidt også træls, når den ellers blev lagt ud. Ja, det var lidt træls, at jeg ikke rigtig scorede nogle mål, synes jeg. Ja, afslutning. Hende at spille en kamp. Ja, jeg savner lidt næsten lidt at have musik på i spillet, men ja, som vi snakkede om i sidste episode, så laver de bare copyright ud over det hele YouTube, så. Skal sætte det lidt i jernhjørnen. Kunne det dejlig drømmestart. Så hvad laver du? Skal ikke hoppe op foran mig, din stående mål. That one well. Det var nok sikkert det eneste sæt, du ikke skulle lægge den her. Stadig vores. Så skal du score, mand. What a twat. What an absolute twat. Ja. Nå, lad os fortsætte. So far har vi da haft et par chancer på mål, så det er bedre end den sidste kamp i hvert fald. Jeg ved ikke lige fik et touch med den. Nej, men du er ikke skadet, vel? Hvad laver han? Ej, den er dårlig, mand. Så, giv mig bolden. Pis, de får ikke op. De var altså lige i gang med at prøve at lave en clusterfuck lige nu. Så hvem var det egentlig, der vi mistede? Det var... pas. Nå, det var noget i vores venstre bak. Kan jeg se. Tom Kearney. Toya. Now the possibility for a cross. Oh, in goes the cross. It's out of harm's way. Takes the shot off. Corner here for Blackburn Rovers. Lige rettet af. Noget pis. Sådan er det jo nogle gange. Så er det helt sådan noget. And it's O'Connell. Lu, ud til fløde. Ja, man. Åh, det er godt, det der. Man kan se, at jeg laver løbet, og man bare venter på bolden, og så endelig får jeg den, og så bare lige ind med den. Fandme også, til vi kommer i gang med at score igen. Så skal vi bare fortsætte nu, drenge. Også når man lige så på statsen der, at vi havde haft 6 skudmål, de har haft 0. De har ikke engang været i nærheden af at være tæt på vores mål, men det kommer de selvfølgelig sikkert nu, så scorer de, fordi mål, man laver dem dumt. Og så laver han den indover, lægger den indover, lægger den indover. Ej, han løber selv. Ej. Og så lægger han den indover. Nej, han tabte den. Heppe. Back it goes. Tracy. Ah, så er det sgu også lige meget. Jeg gider ikke løbe mere nu. Godt tak. Den stikken der, den var genial. Den så de ikke komme. Så bare uden om målmanden. Så kører vi sgu igen. Kom så, drenge.
It's a quick break. It's a real opening here, in with a chance. It's a goal. Yeah. That's for you, babe. Sådan kunne man også gøre det. Okay, ja. Så tror jeg, hvis vi var oppe på 15 mål i 15 gamle, tror jeg. Dommer! Hallo, mand. Få noget lige styr på den. Vi har vundet den kamp her. Det er jo bare ren og skær kosmetisk lige nu. Slut 3-0. This is how we party, fooling with your body. Så er vi sgu tilbage i drømmen. Og velfortjent sejr til mig. Relation plus 1. Pum pum pum. Støvlepakke 2. Kedeligt. Boldkontrol på scenen, dejligt. Hvad har vi ellers? Er der andre spændende ting? Yderslidspark, nice. Udholdenhed, nice. Nye kræfter, nej, for pokker det, mand. Fedt, mand. Hej, jeg var man of the match. Jeg prøver at se, de havde et enkelt skud, og det ingen af dem var på mål, og vi havde 9 skud og 6 på mål, så det er jo klart fortjent, vil jeg sige. Uden diskussion. Nå, lad os spille en kamp mere og se, hvad det bliver til. Mod Ipswich. Kom så, drenge, vi kan gøre det her. Vi kan vinde The Championship. Kom nu. Nej, jeg gider ikke skyde afspark. Heppe, skal vi se, om der er noget som helst? Hej, det gjorde jeg sgu. Hvor pokker det, mand? Kom så, en gang til. His decision. I mean, you are a long time retired, and you don't want to make a premature judgment. But he hasn't been in the best of form recently. Just a touch, enough to take it over the line. Yeah. Sorry, målmand, hvis jeg ramte dig. Du flytter mig selv, kom her. Det er måske meget godt. Ej, han er offside for pokker, mand. Det er en vigtig kendelse, ja. Dommer for banden af bøs, altså. Fulden er også ham, der er min hjælpeangriber, nu skal kalde det min medangriber ting. Wannabe ting. Han er ufattelig ringe til at lave løb. Og han fatter ikke noget generelt, altså. Når jeg beder ham, når jeg prøver at lægge bolden ind til en assist til ham, eller en assistning til ham, så han kan score. Så løber han bare et andet sted hen. Så laver han alt muligt mærkeligt. Også gider han ikke løbe efter bolden. Ja, han er bare en gorilla generelt. Så det er op og bare arbejde med ham. Jeg vil godt have en ny striker. Eller en ny medstriker. Gider jeg lige kunne snakke med bestyren. Bestyrelsen må lige købe en eller anden. Det kunne da være fantastisk. Du kan sgu da ikke flotte kamp med der, mand. Fucking lortekamp, mand. Vi har et enkelt skud, der vi ikke engang inden for målrammen. Kæft, det er useless. Har du holdt dig i fanden, mand. Det er noget pis. Men sådan er det nu engang. Nå, vi kører den i hvert fald her, og så, ja, så ses vi næste gang.